Det ser hyggeligt ud, det der. Fut. Helt forkert. Nu kører toget. Hallo og velkommen til. I dag er jeg simpelthen ude i Zoom. Og det er fordi, at Sjongen sad og streamede. Og så spurgte han, om jeg ikke ville hjælpe lidt. Ham og Dami sad og spillede. Med at transportere nogle Ravagers til deres zoo-byggeri-bur-ting, de har lavet. Og det vil jeg gerne, for det lyder rigtig sjovt. Siden sidst, der Bimse ved at skaffe to isbjørn mere. Det var en af dem, som han havde fundet før, men han ikke blev hentet, fordi den ene var en unge, og den anden var sur. Han formåede at få dem hen alligevel. De har ikke fået nogen navn endnu. Det venter vi, de sad lidt med. Men i dag skal vi simpelthen lege med de der Ravagers. Og som sagt, Showman sad og streamede, så jeg har prøvet at klippe lidt i det, fordi... Nogle gange, hvor vi sad og gjorde ting, så sad han og svarede på spørgsmål, hvilket er fair nok, fordi det er ligesom ham, streamet og mig, der blev inviteret. Så hvis det er noget, eller det ikke giver mening, det kan godt være, så er det simpelthen derfor. Men ja, Ravagers, det er simpelthen de der store bæster, der er ved Raids. Og de havde i forvejen bygget et bur. Næsten færdigt var de, da jeg kom. Og så hjalp jeg med at transportere dem. Så. Det var meget grineren, det får jeg se lidt af her. Nogle venner. Åh, det er mig. Det er mig. Har du ikke sæk? Det herovre. Er det som en, man skal kunne kigge her i grotten, eller hvad? Ja. Ah. Dog, jeg tror bare, den kommer jo sprinten hen til dig, når den først ser dig. Jeg ved ikke, om den gør det igennem glas. Det jeg håber jeg... Vil det være cool, hvis den kommer sprinten? Det kunne være rimelig cool. Ja, det ville det da. Vil kunne noget. Er du klar, Kønnes, til at se, hvordan det bliver randomized? Ja. Jeg kigger. Hvad er der, en autoscroll på, eller hvad? Nej, det er min mus, der kan sådan, hvad det hedder... hvor jeg kan sådan, muligt bare rulle. Ah. Så. Det er meget smart. Så. Hey, fuck. Hvad er det ikke? Der er ikke så meget randomized. Jo, lidt det. Kæft, det er godt, det der. Hvor var der kister? Det var fordi, jeg har samlet kister op, og så har den fået en plads i... trykker på spidsen af den. Nu kan man ikke op på den. Fuck. What? Jamen, jeg vil gerne have basen gjort større. Den skader ikke rigtig mere. Man kan lige gøre resten af kælderen. Jeg tror også, den kan være endnu større, hvis den hænger ned hen, ikke? Jo. Oh shit. What? Holy shit. Der kan man ikke lige på under. Hvor meget det her har du med? Nej, nu! Nu er jeg død igen, Shumi. Jeg kan faktisk lige flyve op her. Oh my god. Bimses farm er tømt. Ah, fuck. Yeah. What? Er den tømt? Ja, næsten. Ja, en lille smule. Ved du hvad, jeg tømmer den helt for ham. det er hul. Er der andesite eller whatever vi har? Jeg har ingenting. Og så herovre kønne. Ja. Jeg vil lige fylde... Nå, for sådan. Det må så lige tage igen, for jeg havde et stykke sten for mig. Jamen, det er også fint. Henter noget. Smukt. Det lægger man ikke mærke til. Nej, det gør man ikke overhovedet. Det blænder meget ind. Ja, det synes jeg også. Jeg kan også lige sådan, ja. Har I taget buer med? Nej. Det har jeg en endeschest. Ja. Er det jer, der står og ringer, eller? Nej, det er dem. Okay. Der er mange zombier. De er kommet nu. Der er der ringer igen. Nej, det er dem. Nå. Hallo zombie, nu skal du ikke til at hjælpe de andre.
Måske burde vi dræbe Iron Golem. Det er god tur. En af dem. Der har vi den Ravageren. Wait, what? Hvorhen? Men jeg tænker, vi venter til sidste... Der, der er to, der er jo en her uden rytter på. Ja, jeg er ret sikker på, at sidste wave, der kommer der... Ja, okay, godt, fordi Iron Golem, den han skal dø. Han dræbte. Ellers skal han spæres inde. For der spawner vel en ny. super. Det var godt klart, der er en til Iron Golem. Der kommer witches. Der er en heks. Tager den bagfra. Sorry. Okay. Det var helt min flank, der bare var ligegyldig. Hvorfor de ikke bare bliver inde i husene, i stedet for at løbe derude, som... Altså, de er jo dumme. De er sygt dumme, og der er voldmange. Der kommer en. Der kommer en. Ja. Ja, chaufføren er død. Og der er spawnet en golem. Ja, jamen det er det. De Og de begynder at fejle. Okay, hvis vi nu nakker Ravageren, så lad en blive, og så lige spærre... Det gør ondt! Der er også de der... nej. Der er de der... Ja, små evoker ting. Ja, nemlig. Sidste til så den her bliver based, ikke? Der er mere... Er der kun ham? Der står der... Vibration Man. Ups. Og helvede damage. You stupid. Ej, det var du uheld. Ja, der går ham lige ned. Ja, god idé. Men kommer der så ikke en mere, hvis der var to før? Jo. Skal vi lige vente på, at han kommer også? Oh, vent, jeg har fået en totem og fundering. Let's go. Oh. Du er sindssygt for de hurtige. Også i vand, eller hvad? Det har jeg ikke prøvet. Altså, jeg har ikke dræbt den nu, men shit. Ja, lad os lige se, om den kan svømme som ned i vand. Hvor er den? Er efter mig? Ja, den er efter dig. I gode venner. Besteste venner. Okay. Så. Ja, det kan. Ja. Det er lidt langsomt. Det er fint. Men det er nemt, det der. Åh, jeg har damage. Ups. Det var mit bagholdsangreb, der lige lidt for effektivt der. Jeg var lige ramt Xiaomi også. Min buskæld stiger altså. Uff. Det er god. Okay. Jeg nakker den ene evoker. Nice, ja. Løb. Kom. Jeg har kun den ene efter mig. Jeg har den anden. Okay. Nej, jeg må se ramt den. Tommy, der må ikke dø. Totten er ofte. Jeg vil også have en. Den har til gengæld meget liv. Ikke den. Hvad har din... Delfiner, lad være. Delfiner. Jeg får lidt hjælp, selvfølgeligvis. Jamen, den delfin lige har... shit. Help! Den lige har nakket min totem og sådan der, ikke? Og den har enchantet den der. En der. Ja, vi er gode. Ja, hopper min totem op der. Jeg siger, nu skal de ikke tage den igen. Tak. Har en gratis totem og sådan der, oh. Tak. Au, okay, det er godt, hvad den bliver på. yep. Det. Okay, Det tror jeg. Ja. Lad os bringe den tilbage. Det er den her vej, vi skal, ikke? Har vi en sikker vej, de skal kunne komme op, uden de begynder at nakke alt muligt andet? De skal også kunne komme ned, uden at tage fall damage. Det er rigtigt. Jeg tror, der er en, der kan... en eller to, der kan tage afsted og så lige... Fikse. Men hvis de to bare tager afsted, så skal den være kite. Okay. Ja. Hvor fanden er I henne? Altså, den virker ikke så sur for mig lige nu. Show me, hvad gør vi? Hvorfor? Jeg skal skubbe den i bagenden. Det kan ikke se jer. Så det Anders K. J. Ja. I chatten nu. I stedet for at være i chatten, kunne du være på serveren, Anders, i stedet for? Er vi bange for det der raid, følger jeg med dem? Nej, det er ikke, jeg herude, der er ikke raid mere. Okay, fordi lige her, der er der raid. Det ser hyggeligt ud, det her, Damien. Foot. Helt forkert. Nu kører toget. Damien tager fejl. De kan godt være både skriver Benz MK. What? Prøv lige. De er jo kæmpe. Heste kan ikke være i... Prøv at lave en båd. Jeg kigger rent mærkeligt. Jeg ved hvorfor. Prøv at lave en båd. Kan du prøve at skrive bomben bag? Yep.
Ah, den er ikke glad for det. Nej, den er ikke. Jeg prøver at sætte en ny under den. Jeg ved, at Minecraft lige bliver forstørret. Dens hoved er meget hult. Derfor er den så dum, tror jeg. Men du skubber den forkert vej. Undskyld! Jeg skulle ind i hovedet på den. On the road again. Det tager for lang tid. Jeg prøver at se, om man googler, om man kan lide den. Jeg får set meget af verden på den tur her. Yep. Det er en helt ny verden, det her faktisk. Det er kønnet stort skub. Vi vinder racet. Hvor langt er det frem? Showmis egentlig. Han er et godt stykke. Nej, lige lidt mere til venstre, Damis, med det samme. Vi skal overhale Showmi. Ah, true. Ja, ja. Jamen, jeg er i normer, tror jeg. I er tæt på nu. Damis, bader, du har en ven. Oh, shit, jeg ser den. Du får en ven. Ej, det koster tid, det der. Åh, nej. Jeg føler også, min er gået stå. Altså, hello, mate. jeg ved, nej, vi behøver ikke give dem navn med det samme. Despawner, tror du? Jeg har kaldt dem punktum eller andet, så ellers ændrer det. Jeg tror, det er smart lige at give dem bare et random navn. Et placeholder navn. Bare så de ikke despawner. Jeg tror ikke, de kan despawn, men you know, man ved aldrig. Åh, I henter nu. Hvor skal min hen? Gider du godt komme, mate? Easy overhaling. Easy clap, show me. Du bliver overtaget her. Yeah, boy. Show me, har din tid stille? Nej. Jeg synes, den er meget langt bagud nu. Yep. Jamen, så jeg ved ikke, altså... Åh, oh, så vi kører. Kom, ven. Hvorfor har kønne... Skal du have en sag? Gender pearls? Og du skal nok skifte til chest. Det er fordi, det er Pride Month. Ah, nej, bare roligt, du ikke. Det er ikke Pride Month mere. Ja, jo, det er Pride Month. Bare roligt. Gender pearl der. Okay. Det skal jeg ikke bruge. Det var din bedste vintersport. Off on... Jeg kan hjælpe Shomi med at skubbe hans, så. Det var lige sgu en ender pøl der alligevel. Jeg lige for en sikker skyld. Hvorfor? Den på land. Ah! Ja. Au! Åh nej, kønner. Jeg tror, at vi er chest på igen. Hvorfor kan jeg ikke flyve? Sådan. Hvor gammel er du? Jeg er... 23. Så er jeg efter dig, kønner. Super. Ved du hvad, så flyver jeg lige herned. Den tog small damage der, du. Åh nej. Den er efter mig. Det her, det er smooth. Au, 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 nej. Kæft, det er smooth, det her, drengene. Sådan. Okay. Nej. Shumi, du skal ikke. Shumi. Åh, oh, nej, Shumi. Åh, oh, nej, du får vej op. Åh, oh, nej. Kønne. Jeg kunne ikke lige bruge det. Jeg vil dø. Åh, oh, ja. De er hoppet ned på træerne. Okay, så vi skal lige... er blokeret. Ja. Yeah. Okay, og den døde ikke, jeg får damage. Nej. Oh. Mate, lad nu være. Du vil ikke dø i fall damage, please. Fordi de bliver ved med at hoppe op og tage fall damage. Det er det. Show me, du kan ikke tage dine ting. Jo. Det er ikke, hvis de er sure på ham. Hvem er de sure på lige nu? Damis, tror jeg. Ja, Damis. Ja. Og kan du så fjerne selve vejen? Ja, gør det. Nej, åh oh, nej, show me, show me, show me, show me! Jeg har fuld gear på nu, ikke? Jeg skal nok løbe ned og... den er sur på mig nu, så den ændrer mig. Det er mig, der tipper mig. Og nu regner det. Okay. Må jeg få en interpearl, tænker jeg igen? Åh, du har lavet en vej. Nej. Hvornår tipper jeg med interpearl? Please? Postmortal, ui! Tommy, hvor er du? Har du været drøk med mig? Den tippede mig i det, jeg døde. Det var også det, jeg lavede med værtsinger. Jeg tror, vi er good. Ja, det tror jeg også. Vi skal bare lige have nogle potions. Vi skal bare lige finde ud af... Det er vel healing potions, de skal bruge, er det ikke? Jo, det må det være. Så skal vi bare give dem nogle navn. Det er lidt spændende med de nemme tags der også. Der er ikke flere... Åh, nej! Tommy, hvad har du gang i? Show me. Du er jo syret, mand. Stop med det. Det er meget, meget uheldigt, hvis de kan. Så finder vi ud om de kan udlægge det. Det kan de ikke.
Punktum, og om jeg er det samme to gange. Yes. Hvis vi, jeg skal lige have et nemt tag mere, 2 sekunder. Show me ikke igen. Show me ikke igen, ikke igen, ikke igen, ikke igen. Puh, ja. Hvem har glasset? Det er en jer, der har det. Hej. Sådan. Det var glad, det er nu. Hej. Ja, ja. Så, jo. Han er på vej. Nej, never mind. Ah, der sker for meget, til de kan sove. Yep. Men så, altså, så er I de, ja. Jeg synes, de skal have to kvindenavn. Men noget lyder fuldstændig... Karen. Karen er faktisk ret godt navn. Nå, her er vi høje, Jørgen. Det er, hvis du får lov til at gøre den grøn. Og jeg får lov til det. Okay. Et stykke grøn. Hop. Hey! Oh! Nice. Wait, Bims har taget klemmet en væks. Bims har taget væksten. Er det de der små nogle? Ja. Ja, det er... Jamen, hellere lykke til ham. Det kan jeg jo flyve igennem blok. Tumme, du har næsten fikset dit skilt. Det er progress. Det er meget af stregen, jeg ved det godt. Som sagt, progress. Ja, de burde tilføje en eller anden ting. Man kan bare lige højreklik på et skilt, og så kan man ændre det. Det vil være så meget rarere. Det er godt, at man kan kalde den ene for værsinger, eller værdinger. Fordi han er så aggressiv, når vi er til det retssag. Værsinger Karen. Det er potentiale. Det er jo ikke råd, det er en domstol jo. Rådhus, det er noget helt andet. Jeg har lavet 5 healing potions. Jeg havde lavet 6, men så skulle jeg så skulle jeg samle gå ind i den anden brewing stand, så kom jeg kaste den ind. No. Det er den sidste. Skal vi tage en chest i resten? Jeg har 2 tilbage, men ja, det kan vi godt. Jeg lægger lige tingene til at brew det. Skal vi se, hvor mange gange jeg er død egentlig? Ja. Jeg har også so much golden carrot, så kan vi også lægge der. Nå, den var tage. Bare tage dem. Åh, nice. Jankt. Number of death, 37. Holy shit. Der 8 har jeg. 8? Ja, yep. Nej, 29. Jeg har også været død 3-4 gange i domstolen. Ja, det er også død en gang der. Jeg skulle teste. Ja, jeg tror også, jeg er dømt til døden der en gang. Ja, det er det. Altså, det er pænt, det de har bygget. I like it a lot. Du har som sagt ikke med til som sådan. Jeg var med til at lave lidt herinde, men ellers stod hovedsageligt det med at få dem her ned. Og de har ikke nogen navn, og det er heller ikke mig, der kommer til at stå for det. Det er simpelthen Damis og Shomi. Det er dem, der har bygget det. Jeg var bare så venlig lige at hjælpe lidt og hygge lidt med at få dem her med ned. Og de er rigtig aggressive, når de kan se en. Det kan de dog ikke på grund af glasset. Hvilket, det er meget lækkert. Hvis vi lige flyver op her, så tror jeg... Hold da vel, det er Anders. Så tror jeg, at de hurtigt ser mig og bliver sure. Eller hvad? Hallo? Det får jeg lige på stør. Den er sur allerede. Og ja, som jeg skulle se, Zomi han døde af den et par gange. Jeg var også lige ved at dø af den. Hej. Og hej. Ja, I er lidt aggressiv. Meget aggressiv. Men her, nu kan de ikke se mig mere. Se, nu er de glade igen. De kan simpelthen ikke se en igennem glas. Hvilket også er smart, fordi man så kunne gå herned. Eller så pille deres hårn. Og man kan gå ned. Og så kan man stå hernede og kigge, hvis de ikke er i grotten. Hvor vi har lavet en seng til dem. Som... Den er lidt lille, i forhold til, at de faktisk er ret store. Men, jeg tænker, at det går nok. Se, hvor glade de er for hinanden. Never mind. Ja, men det var simpelthen det. Det var lidt sjovt med nogle Ravagers. Jeg hyggede mig. Det var rigtig sjovt, at skulle han døde flere gange, og ved at dø mange gange, og jeg var ved at dø, og vi skulle transportere dem over vand. Og ja, det var en større proces, end jeg lige havde regnet med. Så, ja. Men hvis jeg har nogle idéer til, hvad jeg kan lave fremover, nu optog jeg lige det her, fordi jeg lige blev spurgt, om jeg ikke ville være med til at hjælpe med det der. Det var meget sjovt. Så skriv noget i kommentarerne. Og så ses vi bare næste gang. Hej!